i Digitaliseringsstyrelsen, der handler det ikke kun om at effektivisere det offentlige. Det handler også om at skabe nogle værktøjer og nogle løsninger, som virker for både de offentlige myndigheder, men også for borgerne. Det gør mig stolt egentlig at være med til på min måde at bidrage til at digitalisere Danmark. Men jeg er også stolt over de løsninger, vi leverer, og at vi er med til at udbrede digitalisering. Vi er ikke et øjeblik i tvivl om, at det er vigtigt, det vi laver.